Hej alle sammen. Jeg er hjemme hos Jess og Mika, fordi at jeg skal passe deres hus, og jeg har hele deres hus for mig selv. Og jeg har lige opdaget, at de har glemt at logge ud af deres YouTube-kanal. Hej, jeg hedder Jasmin, og jeg elsker bare mig selv. Mika, tag lige et billede af min gravide mave. Får du maven med? Ja! Mika, kan du ikke lige synge en smuk kærlighedssang til mig? Jeg har jo flere tusind, jeg allerede har forberedt. Couple goals. Hov, der følte jeg. Åh, Jasmin. Jeg er så glad for, at du er min. Skal mit hår være sådan her? Ja, lidt mere ulde. Skal jeg tænde softboxen? Lyset er dårligt. Er det? Det skal være meget bedre. Ej, den må vi lige facetune det her. Hver aften er en drøm for mig. Ja, er det ikke rigtigt? Jo. Ej, ved du hvad jeg tænker på, vi kunne lave lige nu? Åh nej, lad mig høre. Ej, skat, du ved det godt. Jeg tror, jeg ved det. Skal vi redigere vores næste thumbnail? Ej, hvor vi tænker ens. Lidt mere grøn, men også lidt mere blå her. Og lidt mere mig.